Hej, velkommen til Børnehuset i Rostrup. Vi er en privat institution med både vuggestue og børnehave. Kom indenfor og se vores dejlige hus. Jeg stoler på dem hernede, ikke? Og de har også som forældre, at man bliver mødt. Så jeg kører faktisk ret langt for at sætte min børn i institution her. Rostrup Børnehus ligger på nordsiden af Mariager Fjord i den aktive landsby Rostrup. Der er virkelig hjerterum. Det er et sted, hvor vores barn bliver set og hørt hver dag. Altså, vi kan faktisk ikke komme herned og hente hende, undtagen der er en voksen, der ved præcis, hvor hun er, eller kan fortælle noget om, hvad hun har lavet hernede. Også fra skolen, altså generelt har de været meget tilfredse med de børn, der kom hernede, og det har de sagt, at de var meget forberedt til skolen. Det var virkelig en fornøjelse. Rostrup ligger i overkommelig kørselsafstand fra byerne Hadsund, Hobro og Arden.